Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg skulle lige lave det med joke, men det fik med noget, ja, der skete nogle ting, så jeg fortalte en fed storytime på et tidspunkt, så det er det. Men jeg tænker, jeg skal lige få lavet den, men jeg skulle ikke rigtig, jeg skulle ikke rigtig kunne gøre så meget der. Jeg synes, jeg kunne, det er lidt kedeligt, så det hvis jeg skulle være ærlig. Det er sgu lidt for nemt, så det, ja, det er sgu lidt kedeligt. Jeg ser her sådan, at det er Team Plyskas officielle TikTok, der, hvor vi smider det på TikTok, så, ikke? Hvor vi smider det. Det er ikke så content, så det er det. Vi har den her, ikke? Det hedder sådan, det var der, hvor Albert døde, så det er det, ikke? Ja, rest in peace, Albert. Albert. Min bror. Ja. Så, ja, men mig og Aspis havde et godt minde her, så det er også for en tid. Så ser jeg sådan her, jamen det er mig, og det der, det er der Aspis, sådan det, ser. Ja, fuck Mathias, mand. Fuck Mathias. Jeg vil lige like den selv. Det kan jeg ikke lade være med. Fuck Mathias, mand. Fuck Mathias. Den er for en god. Hvis jeg kan lide den, så er den for en god. Bare sådan. Ja, fuck Mathias, mand. Så er det den her. Den her. Ja. I'm blind by the light. Jamen den er sådan, der teacher vi lidt, hvad det hedder, der teacher vi jo, det er sådan, hvad det hedder, der teacher vi lidt, at der kommer et cover, ja, så der kommer et cover af det. Og så skal jeg lave det, ej, memes. Oh my god, det jeg tænker også sådan over, det er, jeg er ikke sammen med en mere nu, rip, oh my god. Ah, det var lige præcis, ja. Det var lige hende der jeg ikke sammen med nu. Så det. Men ja, der er også derfor content, så det, ja, det er egentlig ret sådan ret spændende, bare sådan, det er sådan, jeg ved, når jeg kigger på det, så det, hvor jeg også har lavet på det, hvor jeg også har haft sådan, du ved. Det er sådan, så måske skulle jeg begynde at prøve lidt at lave en TikTok, sådan lidt. Ja, lad os lige prøve at lave en TikTok. Jeg ved ikke, hvad skal lave. Lad os lige prøve at lave noget nyt. Ja, jeg har en idé. Hvad så altså om det her sælgingsjunkie? Ej, okay. Ja, jeg filmer lige en video til YouTube her, så det var egentlig på at teste sådan kamera på min iPhone 13 Pro, som jeg har fået julegave. I hele tiden er bare sådan, så jeg sidder lige og filmer en video, hvor jeg egentlig prøver sådan til tekster. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave så det, men synes I, jeg skal, jeg ved ikke, hvad jeg kan finde på, så det, prøv lige at vente 5. Vent lidt, ja, 5. Okay, det var lort, det skulle jeg fandme ikke have gjort, så det, jo, man kan nok have lige det, så prøver vi lige igen, sådan, ja. Men ja, jeg sidder lige her og filmer sådan det, ja, sådan det, ja. Ja. Åh, oh, fuck. Det bliver svært at lave sådan en god t-shirt på den her, fordi at i det hele taget så ja, min iPhone 8, den er fucking nederen. Ja, det gør det, jeg skal finde ud, så det fuck det. Ja, der er ikke så meget at gøre ved det, så det, ja, jeg kan ikke rigtig gøre så meget, så det, men ja, i hele taget sådan, så kunne man, hvad kan man gøre så det, så prøver jeg at lave det. Haha. Rice gonna be, huh? Hey, Vietnamese all day. Hey, hvis du er min bror, er det min bror for evigt, spiller op og snedigt. Okay, jeg kan se, at jeg kan se, hvad du siger, at den tekst, vi lavede der. Jamen, der er 66, der har set den. Hvilket er fint. Hvilket er godt. Men jeg kan se, at de her tekster, der, hvor jeg sidder der er skide skæv, og bare sidder og fjerner rundt og sidder der og fortæller mit forvandliv, så det er sådan lidt, ej. Men det giver nogle visninger, så det giver nogle visninger, så det. Hvis der er nogen, der kan finde ud af, hvordan pengene er på, så det er for det her TikTok-lort.
Ja, men 66 og så 0 til det. Men fin visning i hvert fald til det. Jeg er ret imponeret, hvor nemt det egentlig er. For må vi jo sikre, også fordi det er nemt. Altså det har jeg ikke rigtig gjort så meget der, men ja. Der har jeg ikke rigtig gjort så meget. Prøv at se det her. Jeg går den her. Ja, I kan lige se den her i slutningen. Jeg tænker lige, at jeg viser jer et par af mine TikToks, hvad det hedder. Jeg synes, I kan lige få været ja, 4 stykker. Ja, så tænker jeg, at sige, der var det, jeg med. Min TikTok er nede i beskrivelsen. Jeg fortryder, at jeg begyndte på det her. Men det er nok også det mest seriøse til mit projekt. Så husk at like, subscribe, så ses vi i min næste video. Hey! 13 Patrick 12 Kelly 11 Aspirin 10 Alien 9 Noah 8 Rue 7 Byron 6 Ludwig 5 Thorbeer 4 Esmoo 3 Do 2 Ben 1 Joe. The Super Ligas Fasters player. If you can't be right, yeah. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I changed. Even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay. Need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I changed. Even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay. Need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. Nikila. It's been difficult for me to trust. And I'm afraid that I'ma fuck it up. In a way that I can leave you. My cat thinks she's a princess. Creeping up every day, baby, right from the start. I know that look you give when we're fighting. We're fighting. Cause I used to be the one who was lying. Jeg synes, det er fedt, vi begge to kan lide Pokémon. Der er kun én, der også kan lide Pokémon i klassen. Hvem er det? Det er Mathias, ham skal du holde dig væk fra. Han er virkelig vildt. Ved du, det er lige meget med Mathias. Bare glem ham, altså. For helvede, mand.